the hop is good. Hvor vi stopper, når vi har fyret det her. Hvor meget har I skudt af? Det er meget, der er tilbage. Jeg har to kasser, når vi har fyret dem. Og så er en 700 skud. Prøv at se det der. Det skød bare ned i jorden, der var et spand.